hvor den henne. Prøv lige, er det tæt på gunstore? Nej, nu har jeg... Okay, jeg har fået... Jeg skulle spille en singleplayer mission, ikke? Hvor man skulle... Oh, fuck! Oh, shit! Oh, fuck, sådan. Oh my god, de her faldskærme, de er så umulige at styre. Jamen nok, når man lærer det. Ja, der var en væg. Alright. Det der ikon er lidt fjernet nu. Jeg kan ikke komme ind. Og det er derovre, der jeg misset den. Forkert bygning. Hvad sker der for? Der er en her kamphelikopter lige udenfor. Jeg skyder den lige. Oh, nej. I de fucking yo. Oh gosh. Fuck, det var sjovt det der, mand. Jeg tror ikke... okay, jeg skyder den lige, så jeg giver ham lige Kan du pick mig op her? Ja, så tænker jeg giver ham lige en rekrutsalve med min rullegun. Og så sidder den så altså bare lige på missiler, men... Prøv at lade det. Se hvor sexy er, og så med glasses. Damn, så skal jeg lige lyset her. Og der var penge der. 300. Ups. Hvad fanden har jeg glemt at lægge mine penge ind i banken? Ja, det har jeg også. Husk at bruge inden, når du